comment. Ok. Queen. You ici. Queen. Der er nogen ovenpå, der er nogen ovenpå den der by. Ja. Sorry. Var det dig, der skød mig? Ja. Dammit, Tom! Nå, men de er ovenpå. Jeg skal lige med det op. Jeg har knocket en af dem. Jeg prøver at smide en granat op til dem. Ja, lad os prøve at fyre nogle granater derop. Prøv at holde øje med, at de ikke flækker. Oh, fuck, der. Og den kom vist ned igen. Den faldt ned igen. Lad mig prøve. Jeg kan lige mig prøve at smide til derop. Du har nokket to nu, så der er kun højst kun en der. Er med? Han er lige smadret en råde. Jeg pakker mig op. Det gør jeg. Han er i hvert fald ved at dø nu, ham der. Kan vi ikke blive enige om det? Jeg er med. Sorry. Lasse, du er vildt meget i vejen lige der. Jeg kan ikke komme forbi dig. Sorry, men jeg kan ikke komme ned. Så, ned. Sådan, det var instant den sidste. Godt. Okay, nu er der en bil udenfor, eller en, ja. Eller en, ikke en bil, men en... Nu er det, der gider...